Den anden slesvigske krig af Maria Riskær, Maria Juel, Lydia og Natasja. Der var en dansk-tysk strid om Slesvig-Holsten og den udenrigspolitiske situation, som var baggrunden for den anden slesvigske krig. I modstrid med indgående internationale aftaler indlemmede Danmark Slesvig-Holsten i kongeriget med Novemberforfatningen. Novemberforfatningen var en grundlov for Danmark og Slesvigs fælles anliggender. Preussen og Østrig truede den 6. januar 1864 med at besætte Slesvig, hvis ikke forfatningen blev ophævet inden for 48 timer. For den preussiske ministerpræsident Otto von Bismarck var krig mod Danmark både et middel for at komme ud af det indenrigspolitiske krise og et led i hans kamp for Tysklands nationale samling. Efter nogle tøven afviste den danske regering kravet, hvorefter Preussen og Østrig den 31. januar meddelte, at besættelsen ville blive indledt. Dagen efter var krigen en realitet. Danmark var uforberedt på en krig. Hæren havde for få mænd, mens fjenden havde rigtig mange. Den danske flåde var stadig den preussiske overlegen, men ikke den østrigske flåde. Den danske overgeneral Christian de Meza besluttede at rømme Dannevirke af frygt for at blive omgået. Under tilbagetoget blev østrigerne stoppet, og hæren kunne marchere til Dybbøl. Beslutningen om tilbagetrækningen frelste hæren, men blev befolkningen betragtet som forræderi. Regeringen afskedigede de Meza, og den 18. april 1864 blev Dybbøl stormet og erobret af preusserne. Ud fra en militær synsvinkel burde hæren være trukket ud af stillingen og bragt i sikkerhed på Als. Men regeringen afslog hærledelsens anmodning herom. Et enkelt lyspunkt for Danmark var flådens sejr i slaget ved Helgoland den 5. maj. Under den efterfølgende våbentilstand indtog den danske regering ved London-konferencen en så stejl holdning, at forhandlingerne brød sammen og krigen blev genoptaget. Preusserne erobrede Als den 29. juni, hvorefter regeringen gav op. Spørgsmålet var nu ikke længere, som på London-konferencen, hvor i Slesvig-grænsen skulle gå. Ved Wienerfreden undertegnet den 30. oktober måtte Danmark afstå alle 3 hertugdømmer. Krigen i 1864 blev primært afgjort, fordi Danmark var udenrigspolitisk isoleret. Men regeringens udfordrende linje, der ikke modsvares af et stærkt forsvar, samt den stædighed og modsætningsforholdet mellem den civile og den militære ledelse, bidrog også væsentligt til udfald. Nederlaget fik stor betydning for dansk politik i eftertiden, og kom til at spille en afgørende rolle for den nationale identitet i dag. Den danske forståelse af krigen blev sådan, at den nationale identitet blev hermed styrket. Den dag i dag har folk meninger om, hvordan en rigtig dansker er. I dag mener flere, at hvis man skal betegne sig selv som en dansker, skal man både være dansk statsborger og kunne tale dansk. Men dette krav er ikke opfyldende hos alle. Der er også mange, der mener, at danskheden skal ligge i blodet, altså at man skal have danske forældre, og at man er dansk opdraget. Før Slesvig-Holsten-krigen blev alle i Danmark betragtet som danskere, selvom man talte tysk, latin eller fransk. Det var først, da grænserne og folket skulle opdeles, at man begyndte at kæmpe for sin danske identitet. Her har vi et dansk stykke litteratur. Denne sang udkom i særtryk den 10. april 1848. Dagen før havde de danske tropper besejret den slesvig-holstenske styrke i slaget ved Borg. Treårskrigens første militære træfning. Dengang jeg tog afsted, mit pige ville med, ja, mit pige ville med. Det kan du ej, min ven, jeg går i krigen hen. Og hvis jeg ikke falder, kommer jeg nok hjem igen. Jeg var der ingen fare, så blev jeg her hos dig. Men alle Danmarks piger, de stod nu på mig. Og derfor vil jeg slås som tapper landsoldat. Hurra, hurra, hurra! Mit fader og min mor, mit fader og min mor.
De sagde disse ord, ja, de sagde disse ord, når den vi stole på, i krigen måtte gå. Hvem skal så pløje markerne, og hvem skal græsset slå? Ja, det er netop derfor, vi alle må afsted, for ellers kommer tysken og hjælper os dermed.